Velkommen til forårskoncert i Ellinge Kirke med Skællingekoret og Salmeridderne. Det skulle næsten hedde sommerkoncert, men det hedder altså forårskoncert. Jeg har sådan en lille ting her, jeg skal sige imellem tingene, fordi vi har fået en sanger, som er god til at skrive. Så jeg følger mit manuskript, det plejer jeg ikke. I skal høre 19 sange, der er samlet i en buket af spraglede blomster og opdelt i underbuketter på 2-3 med fælles tema eller stemning. Første trekløver, det grønne i det gamle dage. Vi valgte foråret fra de fire årstider. Det er skrevet i 1723. Det er oprindeligt en violinkoncert. Her er det stærkt forkortet og med en tekst af Ida og Bent Fromm. Selv fanden går nytte og giver os sin bøtte. Hold bøtte og nyd det er vor, min ven. Nummer to er Grundtvigs sang i det grønne, eller Velkommen i den grønne lund, fra 1843, som skal overbevise den tavse danske almue om, at den danske mund til sang har og en tunge, og at munden kan bruges til andet end at spise. Så sang som middel til folkeoplysning starter her. Det er ledes Grundtvig. Nummer 3. Nu skal det åbenbares der med ordet lys, som overordnet samle begreb, sætter kærlighed og fornuft, sandhed og frihed og mådehold sammen, som det danskerne bør stræbe efter. Sige, at den næste skal I synge med på. Sang i det grønne, og så skal man op og stå. Yeah.
fløjter vi. Thank you.
Tak skal I have. Der er en lille rød tråd ud over sangene. Det er, at vi synger sange, som Erik Grip sang en gang i 70'erne her. Andet tre kløver, det er tre moderne sange om land, mennesker og natur. Per Fjords I dag er landet vort. Hvordan giver man det land, man har modtaget i arv videre til næste generation? Erik Grips Blidt forsvinder natten. En ny romantisk naturballade. Og Nis Petersens Når kirsebærtræerne blomstrer. Endnu en drømmeagtig naturmagisk ballade med linjerne. Når kirsebærtræerne blomstrer, er det som jorden rækker himlen sin blomstermund. Vi siger det bare.
Jeg fristes til at sige nu til noget helt andet. Tredje trekløver. Tre hymner med udgangspunkt i Gamle Testamente. Salmernes bog. Herre, vor Herre. En lovprisning af Gud i stil med Davids hymner fra den ældste hebraiske verskunst. Og den næste, TC, mørke skjuler jorden. Det er profeten Esajas bog. Men over dig skal Herren oprinde, også fra Esajas bog. Esajas levede og profeterede omkring 750 før Kristus, hvor Assyrkongen Tiglat-Pileser erobrede hele Mellemøsten, deriblandt Israel. Fordi israelitterne havde syndet mod Gud, men der var håb, for over Sion stiger Jehova op, og over dig skal hans herlighed ses. Disse ældgamle tekster har jeg komponeret noget musik til, som kommer her. Herre, vor Herre,
Så er vi nået til nogle Danmarks sange. Kærlighed til Danmark. Naivt og ironisk af Jens August Schade. Danmarks dale. På en gang moderne, troskyldig og poetisk nationalt. 4 år efter besættelsen. Og derefter Shubiduas Danmark. Den med malkepigen, der pumper sin ged. Og præstens kone stopper hænder for sin bror, og bonden får sin mad på sengen. Samt meget storsindet, at der findes andre mennesker end dem, der er danske. Men at de har visse mangler, den kender vi alle. Derfor skal I synge den fælles. Men først, Danmarks dale. Thank you.
er der en lille pause og en lille forfriskning hernede. Er I klar til, vi fortsætter? Ja. Nu kommer så den afdeling, hvor man gerne må synge med. Jeg siger det igen, man må gerne synge med. Hvis I kan teksten, også hvis I ikke kan teksten. Bare løn med alligevel. Her står der. 6. trekløver. Dans og bevægelse. Lars Lilholt, Stig Kreuzfeldt og Steffen Brandt. Dansen går. Er Lars Lilholt. Hvad? Nå ja, undskyld. Glem hvad jeg sagde. 5. trekløver. Kærlighed i filmmusik. Alle går rundt og forelsker sig. Det er dansk operettefilm fra 2. august 1941. Godt et år inde i besættelsestiden. Og lille du. Fra filmen På tro og love. Og Bella Notte, eller Nu er det nat, fra Disney-klassikeren Lady og Vagabunden.
Så er vi kommet til det med dans og bevægelse. Altså, Lars Lilholt, Stig Kreuzfeldt og Steffen Brandt. Inden alt for længe er der kærester til. Der er håb, så længe kærester vil. Det kan I lige huske at synge med på. Stimulerende, men nok ikke helt ægteskabelig. Så kommer spring op og tag med. Til gengæld ikke uægteskabelig, selvom det hedder okay, hvis du spørger, så er jeg blevet hugt på dig. For den udkårende er en gang asfalt lige med mange gear. Med mange ord, en racercykel. Og så er der kom og se far danser, som er skrevet af Steffen Brandt, forsangeren i TV2, som ikke bare har gået på undervisningstetet i Aarhus, men også er kendt med i nordisk litteratur samme sted. Det bærer hans sang fra 1990 præg af. Underfundig, svævende tekst, bygget op om almindelige danske talemåder. Now
Så nærmer vi os jo slutningen. Næste sang er en sang fra Bibelen, med tekst fra Bibelen og melodi af Anne Linnet. Det er det, vi kalder for kærlighedens lovsang. Paulus' ord i første brev til Korinterne om kærligheden, som det største af triaden, tro, håb og kærlighed. Den skal vi prøve at synge som fælles sang, og dem, der er gode til at læse noder, de kan jo kigge på dem også. Værsgo, kom op og stå. Lars Ildholt, held og lykke, som I sikkert også kender, i hvert fald omkvædet på. Hvis I nu klapper rigtig godt, så synger vi noget mere. Ja, det får vi at se. Held og lykke er fra 1982. Den er skrevet til alle friske og foretagsomme aktivister fra begyndelsen af fattig-80'erne og besættiden, hvor anker endnu sad ved roret, mens Schlüter og Ellemann bryggede på deres kartoffelkur, som de serverede kort tid efter.
gerne synge noget mere. Vi har sådan nogle lidt kvikke numre her til sidst. Det er egentlig nogen, der er sunget til påske. Så der er lidt påske over det, men det er jo også en glad tid. Det er tre moderne sange til påskehøjtiden, som... Den første hedder Et kors af påskeliljer står. Og så kommer Nu er det påske morgentid. Og så er der en gospel til sidst. Det var påske morgen. Et kors af påskeliljer står omkring dit
Tak for i aften. Og som jeg plejer at sige, uden jer var det slet ikke blevet så godt. Kom godt hjem.